Goddag og velkommen til alle, der er med på det her seminar, som omhandler at tage ansvar for IT-sikkerhed. Sådan. Mit navn er Frank Bæk Jensen. Jeg er ansat i IT-relationen, hvor jeg har ansvar for compliance og security. Jeg har været i IT-relationen de seneste 13 år, og jeg har arbejdet med hosting i de seneste 19 år. Vi er i dag rigtig mange med på det her seminar, så sådan rent praktisk, så kan det godt være, der kommer nogle spørgsmål undervejs. Dem kan I nok ikke stille sådan direkte, men I er velkommen til at stille dem i chatten, og så vil vi besvare så mange som muligt til sidste seminaret, og alternativt så vil vi følge op efterfølgende. En af de grunde til, at vi holder et seminar som det her i dag, jamen det er selvfølgelig, at vi ser en markant stigning i hændelser inden for cybercrime. Det man egentlig kan sige, det er, at det er blevet en rigtig foretrukne måde at begå økonomisk kriminalitet på. Dem, der ønsker at lave cybercrime, de har meget let tilgængelige værktøjer, de er meget let tilgængelige til at kunne lave deres kriminalitet. Og selve udbyttet, det kan blive stort, og risikoen den er faktisk rigtig lavt. Det her det underbygges også lidt af, at vores forsvarsminister, Tina Bramsen, hun har været ude for lidt tid siden og ind i sige til virksomheder, at man skal begynde at tage IT-sikkerhed rigtig alvorligt, og man skal søge professionel rådgivning. I IT-relationen, der leverer vi en række ydelser, vi leverer rådgivning, vi leverer nogle services, og vi vil gøre alt for at hjælpe med, at man kan beskytte sine data og beskytte sin IT tilstrækkeligt. Men det er også vigtigt at sige, at det er jeres ansvar, at I skal vurdere, og I skal tage stilling til, om I er sikret tilstrækkeligt. Når man så snakker om, hvem er det så, der bliver offer for sådan noget cyberkriminalitet? Tidligere der gik vi og troede, at det var banker, det var store koncerner, det var virksomheder med meget fortrolige data. Sådan er det bare ikke længere. Sådan helt populært sagt, så kan man sige, at hackerne de går ind, der hvor døren er åben, og der hvor det er let at komme ind. Så de her billeder skulle gerne illustrere, at en åben dør, en dårlig lås, jamen det er lettere at komme ind end en tung låge og en meget ny og beskyttet lås. Så man kan egentlig sige, at det handler om at beskytte sig. Og ikke kun om at beskytte sig, men det skal også være en beskyttelse, der ikke har nogen sårbarheder i sig, som man stadigvæk kan udnytte. Så sådan helt populært sagt, så kan man sige, at hackerne gør lidt ligesom indbrudstyvene. De går ind der, hvor det er lettest at komme ind, så kan man beskytte sig bedre end naboen. Jamen så nedsætter man hurtigt sin risiko. Når vi i IT-relationen snakker med vores kunder omkring IT-sikkerhed, jamen så kan vi godt mærke, at interessen den er steget rigtig meget. Det er nemt at få en dialog med vores kunder, men vi kan også godt mærke, at forskellen på, hvordan man prioriterer IT-sikkerhed og hvordan man tager ansvar for IT-sikkerhed, den er meget forskellig. Ofte så oplever vi faktisk, at man ikke har den nødvendige fokus. Man siger, at jamen, vi er jo ikke blevet ramt før, eller vi har jo ikke nogen særlig fortrolige data. Så hvorfor skulle vi gøre mere, end andre gør? Så det vi egentlig tit kan se, det er, at det er nemt at få dialogen, men det er faktisk svært at nå frem til, at vi også skal lave noget tiltag, at vi også skal forbedre vores sikkerhed. Sådan helt konkret, så kan man sige, at vi oplever egentlig på vores kunder flere og flere hændelser. Vi oplever også, at konsekvenserne de bliver større. For få år siden, jamen, der kunne man se en kunde, der blev ramt af noget ransomware. Der kunne man restore nogle data på et fildrev, og så var vi oppe og køre igen. I dag oplever vi en af de to største trusler af blandt andet CEO fraud, hvor vi alene her i 2021, det vil sige på en måned, har haft fire hændelser ved vores kunder. Konsekvensen den er typisk, at virksomheden får udbetalt en større beløb, enten til en hacker eller en forkert konto, og det er jo så et beløb, der er tabt. Den typiske årsag, vi kan se, den er faktisk meget simpel. Det er, at man har en Office 365, og man har ikke tofaktor ind til den her adgang. Så det, man kan sige, det er, at det er let at gøre noget for at nedsætte den her risiko. Man skal have etableret tofaktor,
hurtigst muligt. Og hvis ikke man gør det, er det faktisk kun et spørgsmål om tid, før man, at der er en hacker, der får adgang til en postkasse i ens virksomhed. De ligger ofte og venter, når de har fået adgang, opsætter regler i postkassen, så de lærer, hvad er det for en virksomhed, jeg har fået adgang til, hvad er det for en bruger, jeg har fået adgang til, hvad er det for nogle kunder, de handler sammen med, hvem er det, der betaler regningerne, hvem er direktøren, og når de har viden nok, så er det, de slår til og får overført de her beløb, som de ikke skulle have overført. Den anden store hændelse, vi ser, det er ransomware-angreb, som i dag også er blevet værre, end de var tidligere. Vi har cirka en hændelse om måneden ved vores kunder, og her har vi altså her der taler om forholdsvis store tab. Det er både en stor omkostning i at få reetableret alle sine systemer igen, der har været krypteret. Man har utilgængelige systemer i længere tid, nogle gange op til uger, og der er også mulighed for datatab. Her er det igen vigtigt, at man gør noget for at minimere sin risk. Vi ser typisk, at hackerne kommer ind gennem kendte sårbarheder, det vil sige gamle systemer, der ikke længere er under support. Det kan være åbne RDP'er ude fra internet, som man kan komme ind igennem. Og det er klart, at her skal vi sikre, at vi får udfaset, vi får opdateret de gamle systemer, vi får lagt sikkerhedsopdatering på tredjepart software, og så kan vi tage nogle andre foranstaltninger, som f.eks. noget SIEM, log management, så vi kan få en alarm, hvis der er nogen inde i vores system. Med det, så vil jeg jo egentlig meget gerne sige velkommen til Troels Ørting. Troels, han er en af de tunge drenge inden for informationssikkerhed, har mange års erfaring, har siddet i ledende poster i nogle af de store virksomheder, de store koncerner. Blandt andet i World Economic Forum, Cybercenter, i European Cybercrime Europol, og så har han været chef i politiets efterretningstjeneste. Og ikke mindst, så er han bestyrelsesmedlem i Infosec, som er det seneste datterselskab i IT-relationen. Så jeg er selv meget spændt på at høre, hvad Troels har at fortælle os. Så jeg skulle være på nu. Det er jo fantastisk. Tak fordi jeg måtte være med her på det her seminar, som handler om IT-sikkerhed. Og tak til IT-relation for at invitere mig med. Og ikke mindst også tak til Improsec for at gøre det her muligt. Og jeg har sammen med jer sådan knap en time til at gennemgå cybercrime og selve den digitale udvikling globalt set. Og det er jo ikke lang tid, så derfor så skal vi prøve at være så effektive som overhovedet muligt. Jeg har lavet et program til jer, som ser sådan her ud her, som handler om fire klumper, og så noget, jeg gerne vil gøre lidt mere med omkring jeres egen sikkerhed, den mere personlige sikkerhed, ikke så meget virksomhedens sikkerhed. Det første, jeg fortæller jer om, det er the big picture. Jeg vil prøve med baggrund i det Cyber Davos, der lige har været afholdt i Genève online, og fortælle jer, hvordan ser den digitale transformation ud. Hvad betyder det? Hvordan ser det ud omkring de muligheder, vi har i Danmark, som det fjerde mest digitaliserede land i verden? Og hvordan kan vi få en eller anden førerstilling her, hvor vi samtidig kigger på det, der er vigtigt, nemlig sikkerhed og trust? Så vil jeg beskrive lidt om det, der er sket i det seneste års tid, hvor vi jo alle sammen, og det er jo grunden til, at vi blandt andet, at jeg taler til jer nu igennem et kamera og ikke i et stort rum, det er jo, at vi har haft en pandemi, der har gjort, at vi har lukket verden ned. Og hvad har det haft af betydning for vores afhængighed af internettet, og hvor bærer det os hen? Det vil jeg også lige give en håndgang, når jeg kommer dertil. Så kører vi videre til den mørke side, the dark side of the internet, altså kriminaliteten. Hvad er det, I kan forvente jer? Fordi vi er tvunget til at fortsætte den digitale udvikling, og derfor så er der ikke mulighed for, at jeg ved ikke, hvad der skete her med, jeg ved ikke, om mine slides, de gik på slide 14. Men nu går vi lige tilbage her, og så starter vi lige her igen, og så siger, at det vi gerne vil lave, jeg gerne vil lave her, det er at fortælle lidt om kriminaliteten. Det fjerde punkt, det er så, og det er nok det vigtigste for jer i dag, det er, hvad kan vi så gøre ved det? Skal vi give op og sige, at det kan vi alligevel ikke finde ud af, eller skal vi prøve en gang at se, hvad er der noget, der virker? Er der noget, der virker, som ikke nødvendigvis koster spidsen af en måneraket? Og det er der heldigvis.
Og så til allersidst, så kigger vi lige lidt på jeres egen personlige sikkerhed. I kan se, at jeg har skrevet her, I må gerne stille nogle spørgsmål. Jeg aftaler med dem, der sidder bag ved skærmen her, at de skriver spørgsmålene ned og giver til mig, så vi samler dem sammen. Så hvis der er nogle spørgsmål, så vil jeg så prøve at besvare dem, så vi ikke får nogen måske forkerte slutninger eller noget, I sidder og brænder inde med. Det må I meget gerne. Og kan vi ikke svare på dem her, så gør vi det, at vi samler dem sammen, og så sørger vi for, at I får et svar ud i fællesskab alle sammen. Jeg har også vedlagt to links, som IT-relation har lovet, at I får ud. Det ene det er et link til bestyrelsesforeningens vejledning. Den har jeg selv været med til at lave, og jeg er faktisk meget, meget stolt over den her, fordi den viser sig at være skrevet på dansk for ikke-teknikere. Og dernæst så har jeg en link til en hjemmeside, der hedder Have I Been Pwned. Den synes jeg, I skal gå ind på alle sammen. Jeg har selv gjort det med min egen e-mailadresse, og når jeg gør det med min egen e-mailadresse, så kan I se, hvor mange gange min e-mailadresse har været kompromitteret, hvor de har mit password, og det er faktisk rigtig mange steder. Så det er en god ting at lige tjekke med sig selv, og så huske at skifte passwordet bagefter. Men nu går vi så til klump nummer 1, the big picture. Det er sådan, at nu prøver jeg så at se, om jeg kan få den til at skifte her. Kan I skifte til den næste slide? Ja, den kom der. Det gode ved teknik og IT, det er, at det virker aldrig, når det skal virke, og det her er jo også en demonstration på, at sådan er det. Men prøv at kigge på den her slide, der kommer op her. Det her, det er simpelthen World Economic Forums analyse af ved at spørge 1600 CEOs fra de 1600 største virksomheder i verden. Hvad er det, der holder jer op om natten? Og det er lavet også efter pandemik. Så det er altså noget, der er meget aktuelt her og nu. Og hvis I kigger på det, så er nummer 2, det er cyberattacks. Nummer 7, det er data fraud og theft. Og nummer 9, det er failure of critical infrastructure. Det er altså simpelthen noget, som ligger ikke bare os her i Danmark på scene, men alle de største chefer. Derfor bør vi jo også, specielt fordi vi som land har en meget, meget stor, jeg må sige, fordel, konkurrencemæssig fordel, fordi vi er så dygtige til digitaliseringen. Men det vi måske ikke er så dygtige til, det vi skal tale om i dag, det er jo at sikre digitaliseringen. Lad mig lige give et indblik i de fire drivere, som er mest betydningsfulde for, at vi formentlig vil se en meget, meget hurtig digitalisering og en global transformering. Man taler om den fjerde industrielle revolution, som er digitaliseringen, men det er ikke en industriel revolution alene. Det er simpelthen et globalt og samfundsmæssigt skift. Og det skift, det bæres af fire superdrivers, som man kalder det. Det første, det er mobile technology. Så hvis I sidder her og kigger ned på jeres bord, så vil jeg vide på, at der ligger en smartphone et eller andet sted. Og smartphonen vil drive simpelthen en stor del af det, den forandring, så det skift, vi vil se. World Economic Forum, der anslår vi faktisk, at et kontinent som Afrika vil simpelthen springe computeren over og gå direkte til mobile devices. I kan se, at kineserne de ruller 4G ud i Afrika, og Huawei de følger lige efter og giver dem masser af mobile platforme. Og det bliver altså den nye måde. Det betyder, at de 3,6 milliarder mennesker, der er online nu, vil stige til omkring 7 milliarder mennesker meget, meget hurtigt. Det betyder også, at I virksomhederne er nødt til at tage mobile applikationer ind som et af de områder, hvor I skal udvikle jer for at være med i den her nye vækst, der kommer. Så mobilteknologi kommer til at drive det, 5G kommer til at drive det. I vil også se det der, for USA og Kina kæmper om 5G i øjeblikket. Det er fordi 5G er nødvendigt for at bruge, for at lave automation. Og hvis man ikke har 5G, så kan man ikke lave robotics, selvkørende biler, man kan ikke operere på distancen og andre ting. Derfor er 5G så betydningsfuldt, og det kommer også til at drive en masse ting. Det næste, det er Internet of Things. I kan jo kigge rundt i lokalet, der hvor I sidder. Alt er jo efterhånden connected, og man regner faktisk med, at vi vil have 55 milliarder devices connected til internettet i 2027. 55 milliarder, hvor 80% af dem slet ikke vil snakke med et menneske, men kun lave det, der hedder machine-to-machine exchange. Det vil være dioder, det vil være sensorer. Alt vil være connected, alt vil sense, alt vil blive stort, og alt vil være intelligent. Derfor så kommer der langt, langt flere data ud, data, som man kan bruge i sin virksomhed til at gøre livet nemmere for sine kunder, til at lave bedre KYC og andre ting. Men det betyder også, at vi genererer meget mere data. Hvor gemmer vi nu al dataen fra den mobile teknologi og fra Internet of Things devices? Det gør vi i cloud computing.
I gamle dage havde vi jo en eller anden server bankende et eller andet sted i et skab, eller hvis vi skulle købe andre server, så var det meget dyrt. Det er ikke dyrt overhovedet at lære mere. Det koster penge, men det er ikke dyrt. Derfor bliver der læret meget mere. Det betyder også, at virksomheder skal tage en strategisk vurdering af, hvor meget skal vi egentlig lære af data omkring vores kunder. Fordi når man lærer mange data og bruger mange data, påtager man sig også den risiko, at de data kan blive kompromitteret. Og det vil så sige, at hvis der er et breach, så er man altså skyldig, at folks meget sensitive data om deres personlige liv, om deres fødedata eller andre ting kommer ud. Så det er noget af de ting, som vi er nødt til også at tale om. Når vi taler om, at digitalisering hjælper os, så er det jo et toægget svær. Vi skal også passe på vores data. Så hvis vi har flere mobile systemer, flere devices, der er connected, mere data, så mangler vi jo et eller andet tool til at give mening ud af alt det her. Og den menneskelige hjerne, altså min inklusive, kan jo ikke cope med så mange data, som vi har. Og derfor så vil I se, at det, der hedder AI, eller Machine Learning, Artificial Intelligence, altså hvor man bruger store algoritmer til at crunche data, er også et område, hvor der er vækst i. IT-relationen har en helt afdeling for Business Intelligence for at bruge den slags data. Så det her, det er driversne. Og hvis vi kigger på verden, så ser den jo sådan her ud. Verden er jo connected i vores dage. Så selvom man laver pølser eller konserveståer, Velux-vinduer eller alt muligt andet, så er man stadigvæk et IT-selskab. Man er stadigvæk afhængig af data. Og se nu, når vi taler i dag, at vi er afhængige af connectivity, ellers kan vi ikke drive vores forretning. Så det billede, jeg har forsøgt at sætte op her, anskueliggør så en verden, der er fuldstændig sammenhængende. Hvis vi så hopper til de næste tal, og dem er der masser af, så prøv at kigge her på de udgifter, der er på sikkerheds-solutions i 2021. 120 milliarder dollar. Og der står også her, at over 40% af organizations cloud deployment vil include edge and fog computing. Det vil altså sige, at man nu begynder at have styresystemer og aktivitet og tænkning meget, meget tættere og ikke der, hvor dataene bliver indfanget og ikke kun inde i storage. 500 millioner nye logical apps vil være lavet, når vi når 2023. Det er altså flere end det samlede antal, vi har haft lige siden internettet blev opfundet for snart 40 år siden. Over 60% af det globale GDP vil være digitaliseret. Det vil sige, at hvis vi ikke er der, så er vi ude af forretningen. Hvis man som CEO ikke digitaliserer sin forretning, så er man altså en af dem, der er helt sikker på at blive lukket, med eller uden covid, med eller uden hjælpepakker. Det her er kommet for at blive. Det er den gode del. Den gode del er, at internettet vil skabe meget, meget aktivitet, nye muligheder og en masse ting, som vi kan bruge som danskere, fordi vi er et klogt og innovativt folkefærd. Men der er et problem, og det er jeg nødt til at sige også som politimand, og det er, at der er ikke rigtig nogen at ringe til, hvis man skal hjælpe med sikkerheden. Så lad mig være ærlig og sige, at jeg har været i politiet i 40 år, og vi har aldrig anholdt færre mennesker, end vi gør i øjeblikket for cyberkriminalitet. Så derfor så er jeg nødt til at sætte den her sidste slide her på det her emneområde her, det er, hvad sker der med loven, hvis loven ikke kan blive opretholdt, hvis man ikke kan enforce loven, så er du alene. Og det er det, I er nu. Det hjælper ikke at ringe til politiet eller til Center for Cybersikkerhed. De kommer altså ikke og rykker ud med en stor bil, og så fanger de gangster i øst og i vest. Således er cyberkriminalitet slet ikke i vores dage. Vi har simpelthen så meget ustabilitet geopolitisk set. Amerikanere, russere, kinesere og europæere kan ikke sammen. Så politiet kan ganske simpelt ikke samarbejde om det her område. Og det betyder så, at det er risikofrit at være kriminel. Jeg er ked af at sige det, men sådan er det. Derfor så er sikkerheden tilbage til jer selv. Det er altså et issue, I er nødt til at tage jer af, som dem, der ejer dataene. Og det kan godt være, når vi kommer til slutningen af præsentationen her, I siger, at det her lyder meget komplekst, og også meget komplekst for mig, men der er håb, der er jo andre, der er eksperter i det her. Man er bare nødt til at adressere problemet. Og det er derfor, det er så vigtigt. Hvad skete der så, da vi fik covid'en i marts måned sidste år? Jeg prøver at samle det her. Jeg har lige skrevet det ned ganske hurtigt, efter jeg har haft nogle møder med
mine kolleger i World Economic Forum, og jeg har også ringet til Interpol og til Europol, for lige at få deres sidste data med. Det første, man kan sige, hvis jeg skal sådan sammenfatte, det er, at der var ingen i verden, der var forberedt på det, der skete. Det i sig selv er jo sådan set tankevækkende, at man har en verden, der er uforberedt på, at der kommer en pandemi. Men det, man måske var forberedt på, det er at lukke en by ned, måske et land ned, måske en region ned, men der var ingen, der var forberedt på, at vi skulle lukke en verden ned fra en dag til en anden. Og det gjorde vi. Det betyder jo så, at når du lukker en verden ned og forhindrer os i at rejse, eller forhindrer os i at interagere med hinanden, så skal der ske noget andet. Og det er jo derfor, vi sidder her i dag. Det er jo fordi, nu kører vi det hele på Teams, på Zoom, eller på andre af de online medier, der er, så vi kan holde hjulene i gang. Vi flyttede faktisk 1,2 milliarder mennesker globalt set fra kontorer hjem i deres hjem, hvorfra de arbejdede. Og det gjorde vi generelt set på under 3 uger. Det var en fantastisk achievement i virkeligheden, at man kunne det. Og den skete uden store, synderlige store sikkerhedsgaps, flyttede vi dem. Og det er en situation, som vi tror, det kommer ind på lidt senere, vil være en situation, som fortsætter. Vi går ikke tilbage til tiden før covid på den måde, vi arbejder på. Men det gode var jo så heldigvis også, det var, at de kriminelle blev også taget med bukserne nede, om jeg så må sige. Og det vil sige, at den kriminalitet, vi så fra marts sidste år til nu, har stort set været det, der hedder en uptick i mainstream kriminalitet. Det vil sige, at vi ser mere af det samme. Men ikke noget sådan egentligt nyt. Og det skyldes ikke, at de kriminelle de sidder på deres hænder. Det skyldes simpelthen, fordi de i øjeblikket er ved at arbejde på at udtænke, hvad det er, de vil gøre for at gøre tingene bedre og nemmere for dem selv. Så det vi ser nu, er, at vi har en ventevakuumperiode, som jeg tror bliver så flyttet over i et nyt angrebsmønster, hvor man vil udnytte, at vi arbejder hjemmefra, hvor vi måske er mere uforberedte, med uforberedte systemer, med uforberedte processer, med uforberedte medarbejdere. Det andet vi så, det var punkt 5, der er mere afhængighed af internettet. Vi bruger internettet til marketing, til sale, communication, training, til alt muligt. Og det er det, der er kommet for at blive. Læg mærke til noget, som jeg synes, der peger den retning for dem af jer, der kigger lidt på den finansielle side, det er, at et lille firma som Zoom, som er et ret lille firma, som jeg tror lavede ud med en 13-14 medarbejdere nu er vokset noget, de har i dag samme markedsværdi som USA's største olieselskab. Og Zoom laver ikke overskud. Så det handler jo om, i virkeligheden, at man tror på, at det er der, udviklingen sker. Og det er et fingerpeg til os andre om, at digitaliseringen er kommet for at blive. Så tror jeg, vi har lært en anden ting, det er, og der må man jo også skyde på sådan nogle cybereksperter, det er, at vi mange gange er slemme til at hype sikkerhed. Altså vi kommer til at sige, at der er mere, der er farligt, end der i virkeligheden er farligt for en forretning som en almindelig gennemsnitlig forretning. Så derfor så er vi som forretningsdrivende nødt til at tænke i risici i stedet for i trusler. For hvis man tænker i trusler, så er alting muligt, og alting er farligt. Men er det også det, der faktisk er særligt sandsynligt? Og hver eneste dag, der tager vi jo risiko. Når vi står ud af sengen, når vi vasker os og går over gaden første gang, og man ser, der kommer en bil fra højre og en fra venstre, så tager vi en risiko for, at man kan krydse gaden kalkuleret, uden at blive kørt ned. Nogen tager måske en risiko, der er højere end anden, og nogen vil have lidt længere afstand mellem, men vi gør det. Det er det samme, vi er nødt til at gøre i sig. Så vil jeg sige, at der vil være en stigning, og det kan I godt skrive jer bag øret, på cyber, trusler og risici. Altså ting, der både er sandsynlige og vil komme til at ske. I vil se en stigning i ransomware og en sofistikering i ransomware. De vil ikke længere blot encrypte jeres data, men de vil også stjæle jeres data. Det er det, der hedder double extortion. Det er ting, der bliver udviklet. Og det, der er problemet omkring ransomware, er, at undskyldningen med, at jeg har jo ingen data, der er nogen, der er interesseret i, eller jeg har ikke nogen værdier på mit netværk, som nogen kan være interesseret i, er god. Jeg er ikke interessant for en cyberkriminel. Det passer ikke. Fordi hvis du er afhængig af dit netværk til at handle, til at agere, til at kommunikere og til at sælge, så er du jo også dependent, og det vil sige, at hvis du er udsat for et ransomware attack, så er du nødt til at betale, fordi man kan jo ikke gå tilbage igen til de gode gamle dage, hvor man havde dørsalg ude ved gårdkanten. Det går ikke længere. Integrity and trust. Det er ting, som
World Economic Forum regner med, at det her årti vil blive the decade of trust. Vi tror altså på, at mennesker, forbrugere og kunder, os alle sammen, begynder at tænke mere over, hvad der sker med vores data. Og vi kommer til at straffe de firmaer, der ikke kan holde vores data sikre. Så det er altså ikke nok, at vi er gode til at udnytte datastrømmen. Vi er også nødt til at sikre datastrømmen, ellers forlader vores kunder os. Det her, venner, det er det nye normale. Som jeg nævnte indledningsvis, vi går ikke tilbage til gamle dage. Vi går måske heller ikke og bliver ved med at arbejde, forhåbentlig da ikke kun hjemmefra. Men jeg tror, vi kommer til at lave en dialog, et fleksibilitet mellem det. Så det her kan I lige så godt vende jer til, der bliver mere fleksibilitet. Vi kommer til at bruge de her medier langt, langt mere. Jeg har sågar hørt om firmaer, der har øget produktiviteten, efter at man begyndte at arbejde hjemmefra. Og det vil jo selvfølgelig give en hver hvilken som helst CEO blod på tanden, for så kan de jo også spare en række kontorer. Så der kommer altså til, at det her, vi ser nu, det fortsætter. Så alt vil være connected, alt vil være sensing, alt vil blive stort, og alt vil blive used. Vend jer til det, og hvis I er nødt til at være der, for at være på spidsen, og for at være der, hvor jeres marked er, så husk på, at I skal sikre det også, således så I opretholder trust og integrity. Ellers så mister I det hele overnight. Det sidste, jeg vil sige, det er, at det kan godt være, at vi før covid kom, synes det gik stærkt her på internettet. Men efter covid kom, så har Accenture lige udgivet en rapport, som siger, at vi har gennemgået 3 års digital udvikling på 3 måneder. Så jeg skriver til sidst, you ain't seen nothing yet. Det her, det går bare opad og frem. Så nu er vi nødt til at tale om det næste emne, og det er jo sikkerhed, privacy and integrity. Inden jeg gør det, så har jeg fået nogle spørgsmål, og jeg får nogle sedler ind her. Og et af spørgsmålene, så jeg lige kan afslutte min egen talestrøm, det er, hvad med CFCS's sensornetværk? Kender I noget til det? Ja, bestemt. Der blev jo lavet en lov om, at CFCS skulle have lov til at stille nogle black boxes op i nogle bestemte firmaer, hvor de så samler datatrafik med henblik på at identificere, hvad for en, hvad kan man sige, kriminel aktivitet, der foregår. Jeg tror, at CFCS gør det her primært for at opretholde den hovedopgave, de har, netop at sikre Danmark mod fremmede nationer og fremmede stater. Det vil altså sige, og vi kan tale rent ud, det kan de måske ikke sige, men det kan jeg så sige, det er, at vi taler om russere, kinesere, og vi taler om Nordkorea og Iran og andre stater, som vi gerne vil beskytte os imod. Disse sensorer er sat op primært i firmaer, der er det, der hedder critical infrastructure. Og det er ganske få af vores firmaer. Jeg kan sige til jer, at 99,7% af alle danske virksomheder, 99,7% af det, der hedder SMV'er, de er under 250 ansatte. De har ikke noget SOC, de er ikke critical infrastructure, de har ikke noget som helst. Men det er dem, der er the backbone, det er dem, der er ryggraden. De har, undskyld, ikke noget sensornetværk. Så sensornetværket er vigtigt for de virksomheder, som er omfattet af det, men ikke nødvendigvis for dem, som vi taler om til daglig. Så står der her et andet spørgsmål, vi lige tager. Hullet med SolarWinds, bør det ikke få folk til at sprede sig mere, end at lægge alle sine aktiviteter kun hos Microsoft og Amazon? Det er jo faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror også, at det er et spørgsmål, der giver en lang, lang, lang række eftertanker hos mange. Man skal altid passe på grundlæggende set med at lægge alle sine æg i én kurv. Og det vil sige, at man skal også sørge for, at man ikke samler for mange data i en data lake, som det hedder. Men man skal sørge for, at man segregerer det. En af de ting, som Mærsk oplevede, da man havde NotPetya-angrebet, det var jo, at og WannaCry, det var jo, at der var ikke nogen datasegregering, som det hedder, på et netværk. Det var det, der hedder flat. Og det betyder, hvis man bliver angrebet med en computer, som står på et skrivebord i Ukraine, så under 3 dage senere, så har man infektet måske 100.000 computere, fordi der ikke er nogen ting, der er skilt ad. Jeg tror, det samme så man hos Demander og hos andre. Det betyder nu, at man er begyndt at lave segregering, altså DMCs og andre ting, så man sørger for, at der er hop, man skal igennem, så man ikke kan pollute et helt netværk. Og det er jo også rigtigt, som der står her, det er noget, man selvfølgelig bør tænke over, at den udbyder, man har, at den har også en vis fleksibilitet og ikke har alle æg i én kurv.
Så tak for de spørgsmål, og kom endelig med flere, hvis der er, fordi det giver sådan et dejligt afbræk i min talestrøm, som nu går videre til sikkerhedsdelen. Så hvis I kigger på sikkerhedsdelen her, og så tror jeg ikke, at det her det bliver højt læsning for dværge i virkeligheden, det er, at der har aldrig været mere kriminalitet, der har aldrig været flere data breaches, der har aldrig været mere, hvad kan man sige, negativ aktivitet fra organiserede kriminelle, end vi ser i dag. Og det er klart, som jeg omtalte lige før, de kriminelle kigger på tre ting. De kigger på profit, investment og risk, ligesom en god kapitalist gør. Profiten er høj, investment lav, og risikoen eksisterer ikke. Så det er et område, man gerne vil gå ind i, fordi sådan er cybercrime. Der er ingen politi, der fanger en, og de fanger måske en i ny og næ, men slet ikke i den magnitude, som man kunne håbe på. Så derfor vil der komme mere kriminalitet. Og hvis man var en 17-årig dreng i Ukraine, der inden havde valget mellem at være flaskedreng nede i det lokale supermarked, eller være minihacker hos et stort organiseret kriminelt netværk, så tror jeg, at han vælger det sidste. Det er der, pengene er. Det er der, fremtiden er, og der er ingen risiko. Og han behøver ikke engang at gå ud i det grimme vejr for at komme på arbejde. Her ser I en kriminel gruppe. I gamle dage så talte man jo om hackere som sådan en 16-årig dreng med tykke briller, der boede hjemme hos sin mor i kælderen, og så sad han og fedtede med at hacke. Det her er blevet mainstream, mine damer og herrer. Organiseret kriminalitet har taget det her over, og de opererer sådan her. Jeg har fulgt dem i mange, mange år. Vi kunne følge dem på tidszoner. Vi kunne se, hvis de arbejdede i St. Petersborg eller i Moskva eller i Afrika eller et andet sted. Vi kunne se, hvornår de mødte ind, datastemplerne på deres malware, hvornår de gik hjem, og de møder som alle andre mennesker fra 8 til 5, sådan cirka. Og de får ikke verdens største løn. Men det her, det er taget over af organiseret kriminalitet. Det betyder så til gengæld, og det er den gode del af det, det betyder, at vi nu ikke behøver at tænke på, at en hackergruppe er ude efter mig eller mit selskab. Det er de sjældent. Så hvis vi antager, at de ikke er interessante for den russiske efterretningstjeneste eller den kinesiske efterretningstjeneste, fordi I ikke laver våbensystemer eller noget andet, så er dem, I er interessante for, det er kriminelle, dem der er her. Og som Frank sagde i indledningen, de kriminelle bruger ikke $1 for at stjæle 50 cent. Så de går ind hos dem, hvor det er nemt, og hvor deres automatiserede systemer virker. Derfor handler det om i virkeligheden bare at hæve den generelle og den mere basale sikkerhed, som er bedre sikret, og så flytter de videre til nogle andre. Her kigger I lidt på nogle af de forskellige services, som kriminelle de tilbyder. Det jeg viser her, det er i virkeligheden et nyt begreb, der hedder crime as a service. Så ligesom vi har mange andre ting as a service, så er vi også crime as a service nu. Og det betyder, at man behøver ikke at være specielt cyberkyndig for at blive cyberkriminel. Så hvis der er nogen her i lokalet, som gerne vil tjene et ekstra penge, så er der altså mulighed for at gå på nettet her og downloade et system, der enten kan exploite eller give dig et DDoS-attack, eller du kan få ransomware, du kan købe kreditkort, andre ting. Og hvis du betaler for det, så får du også en SLA med, altså en Service Level Agreement, så de kriminelle hjælper dig med at sætte det her op. Og det betyder jo så, at der er nogen, der simpelthen arbejder for, at andre skal blive mere kriminelle, og derfor vil vi også se mere mainstream kriminalitet. Det bliver ikke intelligent kriminalitet, det bliver bare mere af det. Og det, de laver, det er alt det, der står i de her forskellige bokse her. Her vil jeg lige vise jer, for dem af jer, der ikke har set en ransomware blackmail, den er her. Vi kan prøve at læse den op. Your network was targeted by Robinhood ransomware. We've been watching you for days and we've worked on your system to gain full access to your company and bypass all of your protections. You must pay us in 4 days. If you don't pay in the specific duration, the price increases by $10,000 each day after the period. Og så videre, og så videre, og så videre. Og så skriver de sådan lidt forbrugervejledning. For security reasons, don't shut down your system, don't recover your computers, bla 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 bla. Og så videre, og så videre, og så videre. The clock is ticking. Det her er den nye cash cow for kriminelle. Det er ransomware. Det kommer I til at se meget, meget mere af. Det er en af de områder, som jeg vil råde jer til at have en strategi for. For det er ikke et spørgsmål om, hvis I bliver hacket, det er et spørgsmål om, når I bliver hacket, der er nødt til at være parate. Den her, jeg viser jer her, det er en, jeg selv fik, da jeg sad i Barclays som sikkerhedschef, den til venstre. Det er en trussel, vi fik om et DDoS-attack, der kom mod banken, og som faktisk tog min nabobank offline.
Og jeg startede med at grine højt og larmende, fordi vi var betalt 5 millioner pund for at være i det, der hedder Permanent Mitigation med Prolexic og Akamai. Men vi havde glemt, at de kriminelle havde udviklet sig, og derfor lavede de et meget dedikeret DNS-DDoS-attack i stedet for et normalt DDoS-attack, og det var lige ved også at sætte os af. Det havde været en katastrofe. Den sidste, den i den sorte, er meget, meget interessant. Det handler om, at der er på det, der hedder The Dark Web. Jeg kan desværre ikke se jer, så jeg kan ikke se, hvor mange der nu svarer på mit spørgsmål. Men mit spørgsmål er, hvor mange procent af internettet tror I, at vi søger i til hverdag, der er indekseret? Altså hvis det er 100%, hvor mange procent af det tror I så, vi kigger i, når jeg laver en søgning på et eller andet på Google eller på et andet? Jeg kan ikke se jeres svar, men I gætter formentlig, eller måske ved I det, men man siger, at det er 4%. Så de 96% er altså the deep net. Det er der, hvor vi ikke søger. Det er ikke, fordi det er specielt vanskeligt at søge der, men vi søger ikke. Det er ikke indekseret. En del af the deep net er the dark net. Og på the dark net, der findes der annoncer, som den, jeg er her, viser her. Det er altså kriminelle, der søger om insider i forskellige firmaer. De søger insider her i Barclays, og de fik faktisk en insider her i Barclays, som vi senere fangede 5 uger senere. Men det viser sig også bare, at man også skal sørge for at holde sit personale ligesom sikret, fordi de vil blive udsat både for at blive attracted med nogle meget generøse tilbud, men også vil de blive afpresset. Hvis vi går videre til privacy, så plejer jeg altid at vise min egen telefon her. Nu har jeg så gjort det på sliden. Det er, at I er nødt til at tænke på, når vi nu alle sammen at flytter over på mobile systemer, at den her telefon bliver det vigtigste instrument for os alle sammen. Det er her, vi altid er. Så hvis dem, der har adgang til vores telefoner, ved, hvem vi taler med, hvem vi fotograferer, hvem vi bliver fotograferet af, vores sociale medier, hvad vi kan lide, hvad vi ikke kan lide, hvad vi køber, hvad vi disliker, vores frequent flyer, alting er her. Hvis man har adgang til det, så er der ikke noget, der er hemmeligt længere omkring os. Og derfor er sikkerhed på mobilen simpelthen af meget, meget stor betydning. Og derfor skal vi også, når vi behandler folks data, sørge for, at vi omgiver deres data med en vis sikkerhed. Fordi har man adgang til den her telefon, så har man adgang til os. Integrity er det sidste, jeg vil sige noget om i kriminalitetsdelen. Det er, hvad kan vi egentlig stole på? Hvad kan vi tro på længere? Kan vi tro på, at det vi ser med vores egne øjne eller hører med vores eget øre, det er altså ikke noget, vi har fra tredje mand. Det er ikke fra en hørensagen. Det er ikke noget, der er sekundært. Det er noget, vi selv har hørt og set. Er det rigtigt? Prøv at se på det her. Mit team nede i Europol, i World Economic Forum, har lige lavet en gimmick på mig, da jeg skulle lave et indlæg her i november på Cyber Davos. Der startede jeg med at give mit indlæg online. Jeg blev afbrudt lige pludselig af mig selv under det her indlæg her, med at der kom en ind, som lignede mig og talte som mig, og sagde, at han var mig. Og det var jo sket at se, hvordan audiencet kiggede på, at det troede til, at den anden, hvem er her, hvad er det, der foregår? Det er det samme, I ser på billedet her. Nu har der desværre ikke nogen lyd med. Men den ene af de to Obamaer er lavet, uden at Obama har været til stede, men med at bruge FaceSwap og VoiceSwap på programmer, man kan få på internet og lave i løbet af 5 minutter, ligesom man kunne lave mig i løbet af 5 minutter. Og det betyder altså, at en af de to der er ganske forkert, og det han siger er løgn. Men kan vi tro på det? Hvad er det, vi er op imod nu? Det er, at du kan ikke stole på ret meget, og derfor er der også et behov for, at vi finder systemer, som kan detektere ting som det her. Og for at I skal tro, at det kun er Obama, det går ud over, så er det her også to fake, det der. Og i øvrigt, hvis I er interesseret i, hvad for en af de to Obama, der var fake, så var det den til højre. Så vil jeg lige berøre sociale medier. Sociale medier er noget, vi alle sammen bruger, mig selv inklusive. Jeg er på Facebook og på LinkedIn og Instagram. Jeg har ikke nogen TikTok-account. Jeg har været på en TikTok-video engang med mit barnbarn. Og så er der Snapchat, som jeg heller ikke er på. Men ellers så er vi jo på, og vi er primært på LinkedIn, fordi vi alle sammen jo gerne vil have et nyt job. Så skriver vi jo stolpe op og stolpe ned om, hvor dygtige vi er på LinkedIn. Da jeg var i Barclays, der havde vi en særlig gruppe i mit sikkerhedsteam, der kiggede på
vores 10 topchefer i banken. Vi havde 10 topchefer, og vi kiggede på, om de havde fake LinkedIn-profiler eller fake Facebook-profiler. Hvis I kigger på de her to her, så John McFarlane, han er Barclays Group Chairman, og Jess Daly er Barclays Group CEO, og det er de stadigvæk. De havde ikke nogen af dem, nogen sociale medier overhovedet, fordi dem havde jeg jo skræmt fra vid og sans, så de havde lukket alt ned. Ikke desto mindre, så mit sikkerhedsteam, der kiggede efter, hvem i vores top 10, der havde en profil, der ikke var deres, kan I gætte, og det kan jeg jo desværre ikke tjekke, hvor meget jeg siger, men kan I gætte, hvor mange vi tog ned hvert kvartal på de her 10 personer i alt? Som var helt fake. 178 var gennemsnittet hver tredje måned. Så den, I har her med John McFarlane, den passer ikke, selvom det er det rigtige billede af ham. Der var flere billeder af, hvor han går tur med sin hund, og han spiller på sin guitar og alt muligt andet, og det, der står rigtigt. Og folk linker sig op til ham, og de snakker med ham, og det ender ofte i det, der hedder whaling, altså CEO fraud eller andet, når man har en intern viden om CEO'en, så man kan bruge det til at snyde andre med. Og hvem vil ikke gerne være venner, privat venner med chairmanden for Barclays? Det er der sikkert mange, der gerne vil. Som jeg nævnte lige før, så er der også mange af os, der er på LinkedIn. I kan bare kigge på min profil, den er formentlig endeløs med alle mine achievements, og det vil der være mange andre, der også har. Og vi har det jo, fordi vi gerne vil have et andet job. Og nu kan I kigge på de her søde piger, som er her, som vi rækker ud til jer måske som recruiters. Og det, de rækker ud omkring, det er, at de vil skrive til jer, at jeg er recruiter Pamela May. Tak skal du have. Og jeg har set din profil på LinkedIn, og kunne du tænke dig at søge det her job, jeg har? Det giver 1,5 millioner om året, plus fri bil, plus 8 ugers ferie og andre ting. Og så skriver man, ja, det kunne måske nok. Kan du så ikke lige sende mig dit opdaterede CV? Og det gør man jo, for man vil jo gerne have det her job her. Så man sender dig, og man skriver alt muligt, privat telefonnummer og private e-mailer, og man er gift med hende, man har 3 børn, og hunden hedder Wubbelibog, og man løber maraton, og hvad vil jeg, fordi man vil gerne præsentere sig selv så meget i detaljer, og man gør det jo selvfølgelig ikke fra sin mail på arbejde, det skal man ikke forstyrre dem med. Det her, der er ingen mennesker bag ved de her. Det er robotter. De her kvinder eksisterer ikke. Det er ren informationsindsamling fra internettet, hvor man har brugt LinkedIn. Lad mig komme med et helt præcist og rigtigt eksempel. I 2018, der fik vi i Barclays, der var 142.000 ansatte i Barclays, så vi fik masser af phishing mails, og de kom som regel til alle de ansatte. En dag modtog vi en mail til 72 ansatte. Ud af de 72 ansatte var der 27, der klikkede på det attachment, der var, og ud af de 27, der klikkede, var der 6 computere, der blev inficeret. Det korte og lange er, at vi fik det stoppet, der skete ikke noget. Jeg evaluerede situationen bagefter. Hvem var det? Hvad var de 72 mennesker? Hvad var det, der gjorde dem interessante? Lige de 72, hvorfor har man ikke sendt det til 100.000 eller 50.000? De 72 viste sig at være administratorer af Barclays Swift-netværk. Altså vores adgang til Swift-databasen. Det er den database, hvor banker i virkeligheden flytter penge mellem hinanden, og derfor flytter vi måske i Barclays 1 trilliard pund om dagen. Det er et sted, man gerne vil være ind. Det var så katastrofalt, hvis de var kommet derind. Hvordan vidste de kriminelle, at de 72 mennesker havde administratorrettigheder på vores Swift-platform? Ja, jeg vidste ikke. Jeg var sikkerhedschef. Jeg burde jo vide det. Jeg kiggede. De vidste ved at have søgt på LinkedIn, på Barclays, IT-funktioner og ned, og så nævner de det. Og så har folk så skrevet på, at de under deres funktioner var administrator af Swift-netværket. Så kunne de jo nøjes med at skrive til de mennesker, der havde den funktion. Derfor så skal man passe meget på, hvordan man gebærder sig på de sociale medier. Ikke fordi man skal være bange for dem, ikke bruge dem, men man skal tænke sig om. Så er der nogle spørgsmål, som jeg lige tager her. Der er jo en, der skriver, og det er helt enig med ham, som skriver, det er uholdbart, at det her er risikofrit. Hvad er det internationale samfundsmuligheder på sigt for at dæmme op for kriminaliteten og håndhæve loven? Det har jeg arbejdet på utrækkeligt, vil jeg sige, i 40 år. Da jeg var i World Economic Forum, var nok det, jeg har gjort mest ved det. Fordi der havde jeg muligheden for, at World Economic Forum er sådan et uafhængigt organ. Vi er venner med kineser, med russer, med amerikaner, med alle. Så det første, jeg gjorde, da jeg blev chef for World Economics Forum Center, det var rejse til USA
og tale med den daværende chef for Department of Homeland Security. Og jeg sagde, at vi vil gerne sætte et center op, der vil samarbejde både med russere og kinesere. Vil I være med til det? Ja, sagde de. Så rejste jeg til Moskva. Jeg hilste i øvrigt på Putin. Jeg har et meget fint billede af, hvor jeg står og siger goddag til ham op. Og så hilste jeg på hans indenrigsminister og spurgte det samme til ham. Vil I være med i det? Ja, svarede de. Så rejste jeg til Beijing og spurgte Beijing. Der var en dame der, der var chef for det, der hedder CAC. Det er altså kinesernes Cyber Security Administration, Cyberspace Administration. Og jeg spurgte det samme, vil I være med? Ja. Alle sagde ja. Så vi startede her. Det, jeg gerne ville prøve på, det var at lave nogle regler om, at vi spionerer mod hinanden, og vi laver meget statslig aktivitet, men det meste af den uhensigtsmæssige del af den kriminalitet, der foregår på nettet, er ganske almindelige kriminelle. Jeg tror, de står for på alle undersøgelser, jeg har set, for 90% af alt, der foregår på nettet, det er almindelige kriminelle. De er ikke KGB, FSB eller andre spioner. Det er almindelige kriminelle, som bare udnytter, at vi ikke kan arbejde sammen. Jeg må sige her, nu 2-3 år efter, at det ikke er gået, som præsten prædikede. Vi har ikke fået bedre samarbejde internationalt. Vi er gode til at samarbejde i Vesten, men de fleste af vores cyberkriminelle sidder faktisk og taler russisk. Ikke fordi de arbejder for FSB, men de laver deres kriminalitet fra Rusland. For de ved godt, at vi kan ikke få russisk politi til at hjælpe os med at gøre noget ved det. Og dem, der angriber russiske banker, de sidder i Vesten, eller i Afrika eller andre steder. Så jeg kan desværre ikke gøre andet, end jeg kan sige til dig, at det er uholdbart. Og vi må gøre noget ved det, men der sker ikke rigtig noget. Så er der en, der siger her, var udfordringen hos Mærsk, Demand og ISS ikke, at de ikke har de rigtige security controls implementeret, overblik, og de har styr på deres software portfolio, inklusive de security udfordringer, de enkelte produkter har combined with. Jo, det har du meget ret i. Sikkerhed på det niveau, når vi taler Mærsk og Demand, er ikke det er ikke trivielt, det er en stor portion at holde fast i. Så derfor er man nødt til at have et meget, meget godt overblik. Jeg tror, de har offret mange penge på at have det overblik, men en af de ting, der ramte dem meget, meget hårdt i Mærsk, det kender jeg, fordi der er et meget tæt samarbejde med Mærsk, mens det skete rent faktisk, at det var simpelthen fordi, at den pollution, der skete, at den computer, de havde, som udnyttede jo en zero-day exploit, og de fleste af os ved måske, hvad en zero-day exploit er. Jamen, den hedder zero-day, fordi den aldrig er blevet brugt før, og derfor er der ikke noget modsvar mod den. De brugte en zero-day, som i øvrigt var uploadet af en gruppe kriminelle. Meget sjov historie, men den har vi desværre ikke tid til lige nu, men det er en historie om, hvor de uploadede den og sagde, at den kunne alle hackere få, hvis de ville betale et vist fee. Og derfor blev den brugt, derfor så penetrerede den, og derfor var der ikke noget, hvad kan man sige, segregering af Mærsk netværk, og det gjorde så, at de fik et meget, meget hårdt angreb. Jeg tror, Demand, uden at gøre mig klog på Demands angreb, men jeg har talt en del med Demands IT-chef, der tror jeg, en del af det, der gjorde sig gældende lige der, det skal I også skrive jer bag øret, det er AD-sikkerhed, altså Active Directory. Det, som de kriminelle gør, når inden de laver et ransomware-angreb, det er, hvis de kan komme ind i jeres system, så går de ind i AD, så opretter de sig selv som administratorer, det er der ingen, der ser, men en gruppe af administratorer har jo ret til alt. Så slår de sikkerhedssystemerne fra, og så sender de en policy ud om, at man alle skal have den her ransomware, og så begynder de at kryptere. Og det er ikke noget, der er nemt at arbejde med, og derfor skal man jo også bruge forskellige virksomheder til at hjælpe sig her. Kender I til nogle eksempler på, at data, som er lagt i skyen, er blevet kompromitteret, mens de lå i skyen? Ja, det tror jeg godt, man kan sige, at man har. Man skal også huske på, det sagde Frank jo også, at hvis man køber serviceydelser hos andre, hos distributører, så handler det jo om, at man selv står for sikkerheden stadigvæk. Du kan uddelegere arbejde, men ikke ansvar. Så man skal jo selv i dialog med det firma, man arbejder sammen med, have de sikkerhedsniveau, man vil have. For man får kun den sikkerhed, man køber og betaler for. Så der vil være sikkerhedssystemer også i Microsoft eller AWS eller andet, som har så lav sikkerhed, at de kan penetreres. WordPress har jo været et godt eksempel gennem mange år. Så I skal sørge for, at når I udliciterer ting og uddelegerer der outsourcer, at I stadigvæk selv holder fast i sikkerheden. Hvor mange IT-indbrud er tilfældigt udvalgt i forhold til bestillingsarbejde, hvor virksomheden er udvalgt som mål, uanset hvor godt de har beskyttet sig? Det er et lidt svært spørgsmål. Jeg tror ikke, der findes nogen statistik. Jeg kan sige til jer, at min erfaring er, at langt, langt de fleste angreb er lavet af organiserede kriminelle, der kører en endeløs række af
forskellige kampagner ud mod alle dem, og så der, hvor de ikke møder på modstand, der går de ind. Og der, hvor de møder på modstand, går de videre til det næste. Så vil der selvfølgelig være nogen af jer, der har det, man kalder intelligence eller IPR. Man laver måske noget meget specielt. Lad os sige, man laver vindmøller, eller man laver måske medicin lige i øjeblikket. Så er der nogen, der vil stjæle det her. Så det mere, tror jeg, handler om at vi stjæle den viden, man har, end at ødelægge den. Når man taler om ransomware og andre ting, det er rent penge. Hvis man taler om folk, der stjæler kreditkort eller data, det er rent penge. Hvis de begynder at kigge efter det, I laver, altså vidensindsamling, så er det som regel nogle andre, der står bag. Nå, jeg er nødt til at gå lidt hurtigt frem, fordi jeg er kommet bagud i tiden. Så det, jeg vil sige til jer, det er, at nu kommer vi frem til der, hvor jeg synes, at I har noget at skulle gøre. Hvis jeg sad i et firma i dag, uanset hvor stort det var, om det var 4 mand eller 4.000 mand, så vil jeg kigge på, hvad er mine kronjuveler, mine assets. Hvad er det, jeg ikke vil miste? Og lav ikke den fejl at sige, at jeg har ikke noget at miste, fordi hvis man kan miste sin adgang til internettet, har man også noget at miste. Når man har gjort det, så kigger man på den venstre side, hvem kunne tænke sig at stjæle det, hvad vil deres motiv være, og hvilke redskaber vil de bruge. Og så kigger man tilbage og spørger sin CISO, hvis man har sådan, eller sin IT-ekspert, siger, har vi noget kontrolsystem mod det her? Og så siger han, at det vi har, det er det, men vi har ikke det. Når det så er klarlagt, så lægger man sin risikoappetit, altså sine kontroller. Og det gør man efter den her. Og jeg ved godt, det er en møgslide, for der er alt for meget tekst på den, og alt for mange farver. Og det er selvfølgelig min fejl. Men det man kigger på, det er prevent, protect, detect, react, recover. Husk på at dele ind ude i jeres virksomheder i tre faser. Hvad vil I gøre før et angreb? Altså, hvordan vil I prevent et angreb? Hvad gør I for at lave kontroller? Hvordan vil I håndtere et angreb, mens det sker? Skal I så sidde der og finde ud af, har vi nogle bitcoins, må vi betale ransom? Hvad må vi ikke betale ransom? Hvem skal vi ringe til? Eller har I en plan for det? Og hvad gør I efter, at I har haft det her angreb? Og så kigger I på tre ting, ud over de tre perioder, før, under, efter. Så kigger I på teknologi, mennesker og processer. Fordi det er ikke kun et tech-spørgsmål at lave cybersecurity. Det er også et spørgsmål om mennesker. Hvad gør jeg? Har jeg læst, hvad jeg skal? Ved jeg, hvad jeg skal? Trykker jeg på alt muligt mærkeligt? Og har vi undtagelser fra reglen, som vi ikke skal have? Så jeg har forsøgt at simplificere det lidt her. Altså, før the big bang, kig på prevention protection. Kig på det gennem tech, people and processes. Når I har det, find ud af, hvem i det hele taget er jeres krisestyringsteam? Hvem tager sig af det, hvis der sker et eller andet? Er det en, der tilfældig er på arbejde, eller har han en plan at gå frem efter? Hvad er det første, man mister, når man bliver angrebet med ransomware, eller et cyberattack eller DDoS-attack? Det er adgangen til ens adressekartotek. Har I for eksempel folks telefonnummer og e-mailadresser på et stykke papir? For I kan ikke finde det, og jeg kan ikke huske nogen telefonnummer, og det forsvinder. Og det samme efter The Big Bang. Så har jeg her stjålet fra bestyrelsesforeningens arbejde 6 temaer til at arbejde med en cyberstrategi. Den handler om risikovurdering og sårbarheder, som jeg har nævnt, risikoappetit, planer, processer, rapportering og kontrol, kultur og mennesker, kompetence og organisering. Og det næste, de har, det er en checkliste, hvor man kan sætte sig ned og sige, har vi kigget på det her? Og det her er skrevet på dansk for danskere, der ikke er cyberspecialister. Det er også skrevet for små selskaber, og der er ingen af jer, der skal gøre det samme som Mærsk eller Demand. Man skal gøre det, der er nødvendigt for det selskab, man repræsenterer, og det, man synes, man har råd til. Og så synes jeg, at den her faktisk er meget sjov. Den handler om, at man kan have alt det, man har i hele verden, af de bedste redskaber. Vi har firewalls, encryption, antivirus software og sådan noget. Og det andet hjørne her, der har vi Dave. Det er den menneskelige fejl. Ikke? Og der er man altså nødt til i et eller andet omfang at adressere det her, og så sørge for, at man taler til sin ansat og inddrager det. Så slutter jeg af med at sige til jer, at hvis I har glemt alt, hvad jeg har sagt, og det er der nok nogen, der har, så vil jeg sige, husk på det her. Personligt, brug VPN. Hvor mange har VPN på jeres mobile systemer? Det skal I have. Download en VPN. Brug en password manager. Der er ingen af os, der kan huske password for fanden. Så derfor skal man have en password manager. Således at den genererer det, så man bare skal huske et password. Og der er en klog mand, der fortalte mig, at der har mere end 32 karakterer i password, så det ikke knækkes, før vi får den quantum computer. Og så skal man kun huske et. Og husk, hvis man kun skal huske et, så kan man godt tage en salme. I østen stiger solen op,
og et eller andet andet, så det bliver langt og dansk, og så med nogle numre i, så er ikke én, der kan finde ud af at gætte det. Brug two-factor authentication, det sagde Frank også. Jeg har her på min telefon både en firewall, undskyld, en VPN, og så har jeg den her, her, som I kan se her. Det er min authenticator, som laver altså mine numre, når jeg skal ind på min Google-account, min Amazon, min Microsoft, min Facebook, min Twitter og andet, så har jeg two-factor her. Altså på mig, ikke en sms her. Undgå gratis wifi og andre tilsvarende tilbud. Da jeg kom til Barclays, så stod der, brug altid gratis wifi, fordi det sparer firmaet jo penge på. Jeg ændrede til at bruge aldrig gratis wifi, brug altid 4G, fordi det er så nemt at bygge. Vi har bygget hundredvis af de her wifi sender, som vi kalder et eller andet sexet med. Vi vil kalde IT's relations VIP-netværk ekstra hurtigt. Hvem vil ikke koble på det? Altså, det er jo VIP, og det er ekstra hurtigt. Så kigger du på, er der nogen sikker på det? Nej, det er der sgu ikke. Godt, så kobler jeg mig på det. Og hvad betyder det så, at der er nogen, der selvfølgelig sidder den anden ende og monitorer? Opdater dit software altid, hele tiden. Og så husk på en virksomhed. Culture eats strategy for breakfast. Så bare lave en strategi og sender den ud i fire farver. Så der er altså ingen kæft, der læser det. I er nødt til at få det her ind i kulturen i virksomheden. At det, vi har med at gøre her, det er data, der er vigtigt. På business-niveau, lav en cyberstrategi baseret på jeres kronjuveler. Træn og øv den. Sørg for, at top management er med på det her. Husk på, at security, data protection og information integrity er trust. Det er det, vi skal bruge, og trust vil blive den nye competitive differentiator. Det her kan I formentlig ikke gøre selv. Det vil jeg i hvert fald ikke kunne, hvis jeg var i et lille eller mellemstort firma. Derfor er det jo fint, at vi har et firma, som det, jeg står og taler for her, som rent faktisk tilbyder outsourcing og tilbyder at lave de her ting. De har købt et firma, der hedder Improsec, som jeg er så heldig selv at være i bestyrelsen for, som er et sikkerhedsfirma, som laver modenhedsanalyser, som kan hjælpe jer med i virkeligheden at fortælle jer, hvor I skal ligge hen, og så vælger I jo selv. Og det behøver ikke koste spidsen af en måneraket. Men én ting er helt sikkert. Vi er nødt til at gøre noget ved det her. Og vi er nødt til at gøre noget ved det her nu. Danmark har en unik mulighed for at blive meget, meget konkurrencedygtig på det digitale område. Vi er, som jeg sagde i starten, det fjerde mest digitaliserede land i verden. Jeg har rejst rundt og været arbejdet i udlandet de sidste 15 år. Der er intet land, der har så god en IT-infrastruktur, som vi har. Det kan vi bruge positivt, hvis vi også sørger for at beskytte det fra starten. Og det kræver altså, at vi gør det sammen, og at vi gør det som en del af, hvad kan man sige, en folkesag. Hvis I ikke kan gøre det selv, så henvend jer til nogen, der kan hjælpe jer. Identificer, hvad der er jeres problemer, og adressere dem. En af dem er ransomware. Det er I nødt til at tage af. Og så tror jeg, at jeg skal sige noget på vegne af IT-relationen. Næste online-seminar i rækken om IT-sikkerhed afholdes onsdag den 10. marts, hvor vi sætter fokus på jura og cyber-risk-forsikringer, hvilket er jo noget, der er enormt spændende. I vil opdage, at det at få en cyberforsikring i vores dag er lidt ligesom at få en indboforsikring. Det første, de spørger om, det er, hvad er dit postnummer? Ikke? Og så spørger de lidt om, hvor meget indbo har du? Og hvis du så er så uheldig, du bor på Blågårdsplads eller i Tingbjerg, og du har lidt for meget, du har en stuelejlighed, så bliver det altså relativt dyrt og med en meget stor selvrisiko. Sådan er det også med cyberforsikringer. De vil spørge jer ad, hvad har I at beskytte? Og hvad har I gjort for at forhindre jer i, at der er nogen, der får fat i det? Og dermed øger det jo naturligvis også den basale sikkerhed. Husk på, cybersikkerhed er for os almindelige virksomheder, der handler det alene om at sørge for, at I laver det grundlæggende. Lad alle de andre, der er i crosshairs af russere og kinesere og nordkoreanere, de tager sig af den mere avancerede beskyttelse. Vi skal bare sørge for, at vi bliver en af dem, som de kriminelle kommer til, opdager, at vi har sikret os og går videre til den næste. Det er det, der er løsningen for os. Tak fordi I gad at lytte med, og så siger jeg tak her fra studiet på Østerbro i IT-relation, og ønsker jer en rigtig sikker og fredfuld og god dag, og så stay inside i den her kulde, der er. Det gør jeg i hvert fald. Tak for i dag.